Den teknologi, vi har i dag, er så banebrydende på så mange forskellige områder, at vækstpotentialet er simpelthen bare enormt. Det er en fantastisk investering i relativt nystartede tech-virksomheder, uden selv at skulle have den der ekspertise og know-how i det, men muligheden for at følge en af Danmarks bedste investorer. Og der ligger, er det 100 eller 125 forskellige papirer i New Deal Invest, og det passer mig genialt. Du har mulighed for for færre midler end 100.000 euro at komme ind og deltage i New Deal Invest know-how, som tydeligvis er kæmpestor om investering i tech-aktier. Jeg prøver at køre noget af min opsparing ind i noget i sikker havn ved at sprede min risiko og stadigvæk være inde i nogle af de papirer, jeg ser, der er rigtigt for mig og der passer mig både på tech-siden og på, hvad sker der i fremtiden? Ja, jeg vil bestemt være i tech, i hvert fald for en del af min portefølje. Og relativt små tech-virksomheder, så det er ikke de her, som man typisk får med i de her almindelige porteføljer som QQQ, altså Nasdaq 100-indekset for eksempel. New Deal Invest har jo en tilgang til at investere i de store teknologiske aktier på en fundamental analytisk baggrund. Det mener jeg er vigtigt for, at man kan skelne mellem, hvem der kan være de langsigtede vinder, og hvem der bare er hip lige nu. Altså, der er rigtig mange af de papirer i, som jeg kigger på i forhold. Så i forhold til en bred porteføljemanager, som dækker alt fra A til Z, så hellere finde nogle forvaltere, der kører for et bogstav, og så allokere en del af det til dem. De gør deres arbejde i og med, at de jo også har hånden på kogepladen. Og derfor selvfølgelig har samme interesse som dig selv. Så jamen, vi er alle sammen i samme båd. Det gør jo også, at du kan have en højere grad af tillid.